Louis sidder og gamer ind i køkkenet. Puk, hun ligger syg ovenpå. Louis bruger min computer, fordi den er i grunden stærkere og kraftigere end hans computer osv. Men harddisken er smadret. Så den bruger konstant 100% harddisk. Så den er 100% harddisk load ting. Jeg skal så meget have en SSD til den. Jeg har ikke pengene til det lige nu. Jeg kan tømme telefonen. Dej, du kan tage laderen til iPad'en. Puk er i gang med at lave sig selv noget frokost. Au. Undskyld. Puk er ved at lave sig selv noget frokost. Jeg er ved at opdatere en computer, så jeg kan få lov til at konvertere nogle filer og så videre, fordi min... Som jeg sagde lige før, så har den deres harddisk, det er ikke sådan super optimalt. Men jeg er nødt til at konvertere de filer, før jeg kan gøre noget, for de fylder 60 GB, og jeg kan ikke rigtig gøre noget, før de er konverteret. Så det tager jeg den er for gammel, skat. Anywho, så den skal lige have lov til at opdatere, så jeg kan konvertere, så jeg kan formatere. Der er en masse T'er her, og Louis han sidder stadig og spiller noget. Det er fint. Louis han spiller bare imens ja. Faktisk. Der er en lille smule koldt heroppe i dag, synes jeg. Jeg tror også, at det er ovenpå, der plejer altså at være virkelig varmt. Folmer har virkelig adopteret de her sækkestole som værende hans. Han elsker simpelthen at ligge i en sækkestol. Er I også tykke? Ej. Hvad så? Han var simpelthen så bange for dem, da vi fik den. Det er i hvert fald holdt op. Nå, jeg har mig en lille bunke vasketøj her igen. Det vil jeg tage mig af. Sådan rimelig meget lige nu, faktisk. Kan I ikke se, den er super sløret, men jeg har plukket en chili. En af vores egne, de der Peruvian Purples. Den tror jeg lige, vi skal over og smage på, fordi vi ikke er helt normale. Ja, det er det, jeg glæder mig. Det gør du sikkert. Det gør jeg faktisk også lidt. Det laver lige her. Altså, det er da en meget stilfærdig chili, det er. Den dufter godt. Den dufter super frisk, faktisk. Og den er voldflot indvendig. Og så er det mildt. Nå. Skal vi smage på det? Er vi væk til med? Det er vi masser. Skål. Kunne vi få den mælk frem? Det skulle vi nok. Den er lidt stærk. Jeg synes, den er jeg faktisk rigtig godt. Det gør mig ikke så stor. Jeg laver en krald, jeg kun tykker den ene side. Det gør jeg også. Den er faktisk ikke så slem. Jeg skal ned til halsen. Jeg er ikke sluge med tude. Okay. Ja, så ved vi det. Louis tuder, når han sluger. Ja. Du kan godt lave Pugs klassekammerat og kigge med på det her, ikke? Det lyder forkert. Ja. Yeah. Den er god. God chili. Jeg tror, jeg vil lave chiliolie på den. Så når der er nogle flere, så skal de tørres. Og så skal de lægges i noget olivenolie, og så har man sådan en pizzaolie. Du behøver ikke nødvendigvis tørre. Nej, det er faktisk bedre, end du får mere chili smag. Du ved ikke, om de har en tendens til at mugne, hvis man ikke gør det sådan. Men du skal stilisere dem. Ja, det er, så de skal koges af eller et eller andet i hvert fald. Nå, jeg finder på et eller andet i hvert fald. Nå, det var god. Godt så. Klokken er blevet en milliard. Louise er taget hjem for længst. Jeg har lige været et hurtigt smut ud forbi Anja, fordi hun havde det ikke sådan voldsomt godt i dag, så jeg var lige forbi med noget mad og så videre. Nu vil jeg lægge mig og sove, fordi klokken er en kvart i et, og ja. Så det her, det var egentlig bare lige for at sige farvel og tak for i dag, og vi ses i morgen og alt det der hejs og så videre, så ja, ciao. Jeg vil ind og sove.